Au! Werner. Jeg tror, du har alt for mange tommelfingre. For mange? Jeg har 2 fuldstændig ens glimmer. Ja, det det plejer at være ens. Hvad er det overhovedet, du er i gang med at lave her? Et fuglebræt? Et fuglebræt? Et fuglebræt? Ja, altså... Jeg kan ikke, når du sidder og kigger på den der kiggende måde, Multebær. Nå, jeg henter lige posten. Hvad skal en fugl overhovedet bruge et bræt til, du? Det er måske til en tømmerfinke? Eller til et træskonæb? Eller måske til en brættejler? Du er lidt af en spøgefugl i dag, hva', Multebær? I stedet for skulle du til at række mig det første spørgsmål der. Eller... Det er måske til at lægge æg i. Multebær. Lad os nu gå i gang. Altså, jeg forstår bare ikke, fordi der er jo faktisk slet ikke nogen fugle hernede. Ingen fugle? Må man lige være her? Den skal også sidde oppe i træet, når den er færdig. Der er masser af fugle deroppe, ikke? Nå, vi starter med det første brev, og der står her. Er det rigtigt, at man godt kan være tvilling, selvom man er en dreng og en pige, og ikke ligner hinanden? Mette, 9 år. Der kan jeg måske hjælpe, fordi jeg kender faktisk et par tvillinger, og det er fuldstændig ens, og de gør næsten altid det samme. Ja, men altså, det er sjovt nok, fordi der er nogen, der er fuldstændig ens, og der er nogen, der ikke ligner hinanden mere end almindelige søskende ligner hinanden, ikke? Det er simpelthen fordi, at man kan blive tvilling på 2 forskellige måder. Det hele starter jo inde i morens mave, ikke? Og det starter med et æg. Og det er jo altså ikke sådan et æg, som Multebær han sidder og snakker om. Et fugleæg. Det er så lille et æg, at man faktisk ikke rigtig kan få øje på det. Men det starter faktisk med et æg. Nu tegner jeg det lidt større, for at vi bedre kan se, hvad det er, der foregår derinde. Lad os sige, at det her er et æg. Så lille er det i virkeligheden, ikke? Vi kan ikke rigtig se. Så kan der ske det inde i morens mave, at ægget pludselig siger og deler sig i 2 børneværelser, kunne man sige. Fordi der kommer nemlig et barn i hver af de 2 børneværelser her. Og så bliver det til enæggede tvillinger, fordi de har vokset så store inde i det samme æg. Der kan også ske det inde i morens mave, at der pludselig kommer 2 æg i stedet for. Og i hver af de æg, der opstår der også et barn. Og det bliver så til tveæggede tvillinger, fordi det er 2 æg. Og de tveæggede tvillinger, de behøver ikke ligne hinanden mere end hvad søskende ellers gør. Og det kan godt være en dreng og en pige, eller omvendt en pige og en dreng, fordi de har hver deres æg at vokse op i. Men her, dem kalder man for enæggede tvillinger. Det er altid enten 2 drenge eller 2 piger, og det ligner altid hinanden utrolig meget. Men lad os prøve at gå hen og kigge på nogle tvillinger herhenne, Multebær. Så kan du jo prøve at gætte på, hvem der er enægget og hvem der er tveæggede tvillinger, ikke? Længere. De er enægget. De ligner hinanden fuldstændig. De er vist også enægget, hva'? Altså, der er en af hver. Så hed det tveægget. Ja. Sig mig, er de spejlægget? Multebær. Eller også er de bare langskægget? Jamen, er der ikke noget, der hedder spejlægget? Nej, det er der ikke, Multebær. Der tror jeg altså også, at jeg lige vil sige enægget, du. Ja, det tror jeg også. Der er alligevel ret mange tvillinger rundt omkring mig. Enægget.
De er ikke særlig klodsede. Nej. Men de ene, jo, de var lidt klodsede. Der var i hvert fald nogle af dem, jeg gættede rigtigt. Ja, det var der. Jeg tror, der er mange af tvillinger, der synes, at det er sjovt, at de har en, der ligner sig så meget. Ikke? Ja, selv når de er voksne, så kan de godt lide at tage ens tøj på. Og sådan. Det synes jeg er sjovt. Lige præcis de der 2 tvillinger, som jeg kender, ikke? Ja. De synes ikke altid, det er så sjovt. Hvorfor ikke det? Ja, fordi de 2, de er tilsammen nogenlunde lige så klodsede som... Ja, tak. Tak. Ja, du kan jo da for eksempel selv prøve at kigge efter en gang. Kom, kig. Ja, der kan du bare se. Det der med stolene, det kunne de altså ikke selv gøre for at muligt bære. Nå, men er der ikke et eller andet om, at tvillinger, de kommer faktisk tit ud for det samme? Ja, selvom de måske bor i hver sin ende af landet. Nej, det må du længere ud på landet med. Det er et kassettebånd. Nej, det tror jeg ikke på, Multebær. Jeg tror nærmere, de 2 stole, de sad i der, det var sådan nogle gamle ormætte stole, der alligevel ville bræse sammen. Tror du ikke? Nu hører vi det næste spørgsmål her. Kære Werner og Multebær, jeg hedder Trisse, og jeg er 7 år. Min storesøster siger, at fuglene sagtens kan klare sig om vinteren, selvom vi ikke lægger brød ud til dem. Er det rigtigt? Ja, det er rigtigt. Fuglene, de skal nok klare sig om vinteren. Men det er også rigtigt, at de kan ikke få alt det, de plejer at spise om sommeren. For eksempel er der ikke så mange insekter om vinteren. Så derfor er det altid en god idé at lægge lidt mad ud til fuglene. Det kan være brød eller kerner. Eller det bedste, man kan lægge ud til dem, det er sådan nogle fedtkugler, man kan hænge ud i træerne. Eller ja, se Multebær, han gør det altid. Han hænger fedtkugler op i vores træ. Det er noget, som fuglene virkelig har brug for her om vinteren. Men lad os prøve at gå hen og se på nogle fugle herinde på computeren. Ja, lad os det. Så taster vi lige ind her. Der er masser af insekter om sommeren, så på den årstid er det ikke spor svært for småfuglene at finde noget at spise. Men så snart det bliver vinter, dør de fleste insekter. Så er der kun lidt bær og nogle frø tilbage på de nøgne grene. Og de fleste fugle er for længst taget afsted til varmere lande. Men der er nogle fugle, der har valgt at blive. Hvis man sætter et foderbræt op og strør nogle solsikkefrø ud, var det ikke ret længe, før de første gæster dukker op. Det er musvitten, der kommer først. Den er nem at kende på den gule mave med den sorte midterlinje. Og hovedet er sort med et par flotte hvide kinder. Blåmejsen er mindre, og i stedet for at være sort på hoved og ryg, er den blå. Den sidste ankomne fugl er fyremejsen. Den har ikke så flotte farver som de 2 andre. Efter et stykke tid kommer de lidt mere forsigtige fugle til. Når først de har taget mod til sig, sætter hele flokken sig på én gang, og så bliver alle andre fugle jaget væk.
De her fugle holder sammen i store flokke om vinteren. Det er for eksempel kvækerfinken med sine stribede vinger. Og grønjersken, der er nem at kende på sin grønne farve og den stærkt gule vingekant. Om vinteren lever de for det meste af bær og frø. Derfor har de et kraftigt næb til at knække frøene med. En af de skrappeste frøknækkere er kernebideren. Den har så stærkt et næb, at den uden besvær kan knække en kirsebærsten. Musvitterne og mejserne har derimod tynde spidse næb, der bedst egner sig til at fange insekter med. Det tager længere tid for dem at få knækket et solsikkefrø, så derfor foretrækker de at flyve afsted med frøet og så finde en rolig gren, hvor de kan gå i gang med arbejdet. Frøet holdes godt fast med kløerne, og så går det løs med det spidse næb, indtil fuglen når ind til kernen. Den store flagspætte har travlt med at undersøge barken på træstammen på jagt efter noget at spise. Akrobaten her er en spætmejse. Den løber som ingenting ned ad træstammen, endda med hovedet forrest. Når spætmejsen skal have fat i en frøkerne, sætter den først frøet fast i en revne i barken, og så går den i gang med at knække skallen. Det er sjovt og ikke spor svært at komme til at se på småfuglene om vinteren. Bare sæt et foderbræt op. Ja, og så har man jo også en chance for at se, hvor mange forskellige fugle, der egentlig findes. Men man skal lige huske, hvis man begynder på det der med at lægge mad ud til fuglene, så skal man blive ved med det. Fordi fuglene, de kommer tilbage til det samme sted for at se, om der skulle være noget mad. Og så kan de jo ikke forstå, hvis man pludselig holder op med det. Sådan er det. Multebær. Multebær. Multe! Hvad laver du? Du får det altså ikke at se, før det er færdigt. Jamen lige. Gå nu, jeg kan ikke, når du kigger på den der kiggende måde. Multebær. Jamen så vil jeg også snikkerere lidt. Så skal være på den måde. Jeg er jo heller ikke helt færdig endnu med det. Fuglebræt. Der skal det. Sådan der. Og nu må vi jo ikke glemme spørgsmålene. Vi napper lige et til i en fart. Og der står her. Kære Multe. Det er til dig, Multebær. Men nu tager jeg det, ikke? Hvorfor er der små huller i gamle møbler? Helt skøre, Werner. Kærlig hilsen, Jytte Pedersen, Skiby. Ja, hvorfor er der små huller i gamle møbler? Nå, nu tænker han, så det knager. Werner, hvad laver du nu? Jeg synes altså, du er mere klodset i dag, end du plejer at være. Kom op, så. Multebær, det har intet med klodsethed at gøre, det her. Intet. Prøv at se her. Kan du se, det er et rigtig gammelt stykke træ? Ja. Prøv at se alle de små huller der, hvor sømmene har siddet før. Lige ude omkring og hele vejen hen, ikke? Det er simpelthen huller, som er blevet gnavet af en larve, der kommer fra borebilens æg. Nå. Og den har simpelthen gnavet gange igennem det hele. Det er simpelthen nogle huller, man kan se i mange gamle møbler. Det ser man da, det er rigtigt nok. Det ser man jo tit i for eksempel kukuer. Hvorfor i kukuer? Ja, ellers kan kukeren jo ikke komme ud.
Altså... Multebær, det er altså meget, meget, meget mindre huller, jeg snakker om her. Du kan prøve at se her, hvordan de har gnavet sig igennem her. Kan du se det her? Ja, så, Okay. så er der bare en ting, jeg ikke forstår. Det er, hvorfor spiser det for eksempel en stol, når det nu er en borebille? Ikke en borebille, en borebille. Desuden kan det jo ikke spise af vores bord, vel? Nej, for det er jo ikke noget spisebord. Det er lavet af sten. Nu var lige den der i øvrigt. Hvad laver du, Multebær? Jeg er som bare lige ved at undersøge, om der skulle være nogle stenbider i bordet. En stenbider af en fisk. Nå ja. Det er sjovt med de her borebiller. Hvis der findes sådan en borebillelarve inde i, eller en hel koloni af dem inde i, så kan man faktisk høre, at de sidder derinde, for de har en lille bankelyd. Hvis man lægger ører til, så kan man høre det. Det var altså ikke borebillen, det var... Nå. Ja, tak. Se, nu er den snart færdig. Jeg har lavet et tag, jeg skal have sat på et eller andet tidspunkt. Så skal der sidde et tag her, ikke? Det bliver et rigtigt fuglebræt. Så kan man lægge mad her til fuglene, ikke? Så kan man selvfølgelig vælge at male det. For eksempel male taget rødt, og så en gul bund, eller male alt det her gult, og så taget rødt, ikke? Sagde du noget, Werner? Nej. Du må ikke kigge, Multebær. Ikke nu. Ikke før den er færdig. Jeg var bare ved at læse det næste brev op. Og det er fra Andreas Mikkelsen Åbenrå, 10 år. Er en zebra hvid med sorte striber, eller sort med hvide striber? Ja, det er jo ikke sådan lige til os. Nå, så det er det ikke. Jamen, det kommer da fuldstændig an på, hvem det er, der ser på det. Altså, hvide mennesker, de vil jo sikkert sige, at zebraen er hvid med sorte striber. Og sorte mennesker, de vil sikkert sige det stik modsatte. Nemlig, at den er sort med lidt hvide striber på. Og det kunne man jo skændes om i 100 år, hvis det var det, man ville. Men det vil zebraerne ikke. Se, en gang for længe siden var der faktisk 2 forskellige slags zebraer. Nogle, der var helt hvide, og nogle, der var helt sorte. Men i stedet for at skændes om, hvem der var mest zebra, ja, så blev de enige om at parre sig med hinanden, og så blev de jo hen ad vejen stribede. Og siden den dag har der ikke været noget ballade. Sig mig, hvorfor sidder de og banker hele tiden? Hør du efter, hvad jeg siger? Zebraen er jo ovenikøbet et festligt dyr, ikke sandt? Ser godt ud. Og jeg vil sige, det er faktisk et af de klogeste dyr i hele verden. Jeg ved ikke, så hør dog efter. Hør dog, hvad jeg siger. Hallo? Nej, desværre, hr. Gylbert. Jeg blev pludselig optaget af mit fuglebræt. Ja, nu er det jo snart. Den er også helt færdig, den har jeg sagt. Den. Multebær, du må sørge med ikke kigge nu her. Så må du heller ikke se, hvad jeg har lavet. Jamen, du kan ikke se den, vel? Nej, Vi mangler også et spørgsmål endnu, så kan vi lige tage. Det kan finde. Og det er til mig. Werner ved ikke, står der. Og det er fra tandlægerne Jørgen og Susan Møller, og der står: det er nu tid til det halvårige tandeftersyn. Hvor det ikke heller skulle prøve sådan et som det her, hva'? Ja, det er et meget bedre brev. Lever der havskildpadder ved de danske strande, og hvordan får de unger? Elise Kaspersen. Det er et bedre brev, det kan jeg bedre lide. Nej, det gør der faktisk ikke. De lever helt over i Stillehavet ved nogle små øer derovre. Men vi kan jo prøve at se på vores computer, om ikke der skulle være noget med havskildpadder. Ja. Hvis du lige vil taste ind, Multebær. Jeg mangler lige... Du må ikke se her. Jeg mangler lige det sidste. Jeg finder lige det der med havskildpadder. Hvordan er nu det? Havskildpadden er kommet op på stranden for at lægge æg. Hun graver et hul med lufferne, som hun lægger æggene i.
Æggene har samme størrelse og form som bordtennisbolde. Når skildpadden har dækket æggene til med sand, forlader hun dem og vender tilbage til havet. Solens varme udruer æggene nede i sandet. Lige så snart skildpaddeungerne kommer op af sandet, løber de direkte mod havet, så hurtigt de kan. Her skal skildpadden være resten af sit liv. Det er altså et skægt dyr. Der findes en kæmpe skildpadde, der kan blive op til 200 år gammel. 200? 200 år. Så prøv at tænke på, når den har fødselsdag, ikke? 200 lys på en lavkage, det skal være en meget stor lavkage. Ja. Hvad giver man i det hele taget sådan en i fødselsdagsgave? Multebær. Altså, den er tilfreds bare, den har havet og stranden, og så menneskerne kan lade den være i fred, ikke? Men multebær, jeg har faktisk en gave til dig. Rigtigt? Mhm. Kom så se. Jeg har nemlig lavet den her specielt til dig, multebær. Ej, ved du hvad? Nu må du godt se. Jeg har faktisk også en lille gave til dig her. Hvad er det for noget? Skal vi se, hvad det er? Nej. Den er blevet pæn, ikke? Nu er jeg spændt på, hvad... Den er... Skriv til Hvorfor uglen i hulen. B&U-afdelingen, TV Byen, 2860 Søborg.